Man har reageret ved at sammensætte de såkaldte hjælpepakker. Der er pakker, hvor man får ret billige lån. Problemet er, at det er meget dyrt at låne på markedsvilkår, men ECB, IMF og EU har så givet dem meget billigere lån. Mod at de har lovet, at de rydder op. Nogle af deres problemer er, at de har haft store problemer med reguleringer og med dårlig budgetstyring. De har lovet, at de laver reformer på de her områder. Og så har de fået hjælpepakkerne mod en forventet modydelse, altså reformerne. Det kritiske standpunkt vil være aller først, at et land som Grækenland har ikke vist sig særlig villige til at overholde, hvad vi har lovet. Så reformerne er meget upopulære politisk i Grækenland. Og så har man forsøgt at komme uden om at lave de reformer, som man havde lovet. Dermed så får man heller gang i økonomien igen, fordi reformerne er noget af det, der mangler for at få gang i Grækenland. Men i og med, at de er politisk upopulære, så vil politikerne hellere sætte sig selv i et endnu værre sted, og så håbe på, at de får en ny hjælpepakke af samme grund, end at de vil gennemføre de reformer, som de faktisk har lovet.